Men kan du ikke lige høre sportsen bare lige præcis? Stemmer lidt på det, bare fyr den fuldstændig af, så du må gøre alt, hvad du vil med det, bare fyr den af. Ja. Jeg sætter bare lige den, vi har lagt ned. Ja, bare lige fast, så den ikke ligger skåret. Ja.
vinde. Jeg har det er så fedt. Kan du huske dengang, da vi lavede lydprøve også, vi har gjort det her en gang før, hvor det var meningen, at vi skulle spille alt, og så var vi bare så utjekket. Vi fik ikke, der var en der kunne øve samtidig, så det var sådan, fuck. Og så stod vi der på scenen, fuck, hvad gør vi, mand? Så var det bare sådan, okay, fuck, vi fokuserer. Så gik det skidt. Og når lydprøven, der var det bare sådan, shit, det vi gør, det er bare det, vi gør. Og så bare, ja, vi spiller det der var mega fedt, så tager vi det ikke. Ingen af os kunne huske noget. Det blev bare noget, det bevægede sig bare i en anden retning. Ja, men det er dejligt. Ikke har lidt for... Ja, det er det. Til studiehaller. Nej. Ja, men det bliver... Ja. Sammen. Jeg kan overhovedet ikke høre, hvad jeg laver, når du spiller. Det er når jeg spiller? Nå, Satan også. Vi tager den, der er monitor og alt muligt. Okay. Jeg skal have, så du kan høre det. Altså. Det er vigtigt. Er det mig, der laver? Okay, hvad hedder det? Så lad os lige tage... Skal jeg sgu mere op, eller er det sammen her?
rigtig høje, og nogle af dem er ikke særlig høje. Okay. Så hvis vi laver, at det er byrdet sig sindssygt højt. Ja. Ja, er det dem, der kommer ud af den der, eller hvad? Nej, der er noget. Nej, den er ikke super... Den er ikke så vanvittig. Men det kan være, den er høj over hos dig. Den er sindssygt mere sidder med. Ja. Skal vi det? Ja, sådan. Kan du løsne lidt på gaten? Jeg er højt for... Jeg vil gerne kunne spille lavt. Ja, jo. Ja, det er super. Og i stedet for, når jeg gør sådan her, så skal du bare, så spiller jeg lavt. Hvad er det, Johan Olsen, han kan ikke synge lavt, siger han. Han har virkelig prøvet nogle gange, han kan bare ikke synge lavt. Nu er det bare mærke til Johan Olsen fra Magtens Korridor og sådan ting. Han kan jo bare ikke synge lavt, så det er også bare, der er virkelig meget power på. Det er mega fedt. Han kan, og han virkelig godt at kunne synge lavt, men det er bare sådan, Ja. altså, Så får han ikke, kommer det ikke. når han kommer ikke, det er ikke ham så. Nej. Det lyder så fedt, den der Commodore 64. Har du set det? Ja, jeg så det. der? Okay, så det er bare lydene fra... Okay, hvad hedder det? Hvad skal I have? Er der noget, I skal have mere af? Nej. Så bare gerne have mere af det hele. Hvad siger du? Måske vil har det hele der pakke, man siger. Ret godt. Måske vil jeg gerne have bare... Kan jeg få bare lidt i monitoren også af det samme sind? Ja, er det dit eget? Nej, faktisk er alle. Nå, er det hele, ja? Helt sikkert. Bare lige så man har følelsen af, at... Samme her. Bare sådan hele sindet, ja. Hvad med noget samspil? Sådan noget rigtigt? Kan du ikke sjove? Ja. Jeppe laver er dobbelt så højt som det jeg laver. Nej, ikke dobbelt så højt, men sådan, det overdøver det jeg laver. Kan jeg få lidt mere af mig her? Ja.
startet. Ja, Istanbul. Ja, ja. Det er Det lyder fedt, når du... Jeg sad og tænkte på, hvordan kommer den der tromme ikke? Det giver sådan... Ja, fedt. det er to forskellige. Ja. Så længe det lyder godt, så skal jeg... Ja. Samme med dine hænder, ikke? To forskellige, men hey. Ja. Med hænder? Rum skulle alligevel. Ja, men hey, det er hænder, så Ja, wow. to forskellige, altså. De Ja. passer jo ikke sammen. Hey. Der er en eller anden galt her. De passer overhovedet ikke sammen, de to her. Det er jo... Hvad? Ja. Er du glad, Jacob? Ja. Jeg ved ikke helt overbevist, er der... Det er jo altid, fordi det er jo ret svært. Altså jo, den anden er fint. Og så... Er der noget, du kunne tænke dig, vi gør? Altså, jeg kunne godt tænke mig at høre bare noget med en... Et nummer. Ja, et nummer. Vi har jo ikke et eneste. Bare vinge. Vi prøver lige. Yes.
Det skal jeg også. Ja. Mere dig selv, Nikolaj. Jeg kan høre mig ikke så godt. Jamen, jeg har lige skruet lidt ned. Det var lidt højt derovre. Jeg har lige skruet lidt. Jeg tror, det er vigtigt at... Ja. Måske. Hvis ham er høj der. Vi spiller jo Yes. Ja, det bliver nemmere. Vi skal prøve at spille samtidig, siger du? Ja, uden trommer. Yes. Jeg skal bare lige høre, Uden trommer? Ja. Du kunne ikke bare have det med hver sin side? Jo, jeg kan godt. Så er det meget nemmere. Ja, nu er det meget nemmere. Fedt. Perfekt. Det er mit... Meget spændende akkorder. Jeg har ingen idé om det. Nej, jeg kan godt lide, du bare fyrer den af i grundsigt. Ja. Altså alt det der bøvl med at skulle vide, hvad det er. Ja, Altid der bliver spillet, det er jo Bo Hamson, kan du høre? Bo. Ja, Bo Hansen. Ja. Ja. Som organisten. Ja. Vi gav jo ud en plade, der hed Ringenes Herre. Er det rigtigt? Ja, i 1972. Ja. Og vi lavede musikken til Boen. Ja. Så det har vi nok. Ej. Og det er verden, altså det er ikke noget med folk. Jeg elsker Hansen og Carlsen. Ja. Jeg spiller, kender du Stefan Pasborg? Nej, også trommeslager. Jeg spiller rigtig meget jeg ved, om det er, med ham Duo fra os. Ja. Og vi har meget sådan kigget på det der. Jeg synes, det er super fedt det der, fordi vi får alt muligt til at ske, ikke selvom vi kun er to. Ja. Det er rigtig sjovt. Bare hele hans univers Ja. med Det er jo fantastisk.
jo. Ja, okay. Vi skal da spise nu. Er vi nødt til at få noget at spise? Ja.